Hej, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Jeg har nu haft Homey Bridge i 4 dage og har testet den her boks fra ende til anden. Og det jeg har fundet ud af, det vil jeg rigtig gerne dele med jer i dag. Der er rigtig mange, der havler det her produkt ned og siger, at det er noget værd lort. Enten så har de ikke prøvet produktet, eller også har de ikke helt forstået, hvad det her produkt går ud på. I stedet for at se de begrænsninger, der er med en Homey Bridge, så prøv en gang at kigge på, hvad er det for et behov, du har. Hvis ikke du har det samme behov, jamen så er det jo ikke en bridge, du skal have, men så er det en Pro. Men lad os snakke lidt om, hvad en Homey Bridge rent faktisk kan, og måske også, hvad den ikke kan, fordi jeg har fundet ud af en hel del faktisk omkring bridge. Så må du derude se, at det her produkt nok til mig, kan den dække mit behov, eller skal jeg op i en Pro-model, som jo så altså koster 2.700 danske kroner mere end en bridge. Men lad os prøve en gang at kigge på det. Hvis I kigger på min skærm her, så er det altså min Pro, jeg har startet op. Og man kan sagtens have en bridge ved siden af, som kører sit helt eget Zigbee-netværk med nogle helt andre dimser. Og det kunne være enten i samme hus, eller det kunne også være, som jeg tidligere har nævnt, i dit sommerhus eller i din kolonihave. Det er super nemt at skifte. Man går simpelthen bare op i sin profil. Så har jeg Philips Homey Pro, eller jeg har Philips Homey Bridge. Så lad os gå ind på den, for det er sådan set den, vi skal snakke om i dag. Og som I kan se her, så har jeg installeret en hel del end devices, små dimser, altså kontakter og motion sensor osv. Jeg har faktisk 37 end devices på, og jeg har 2 noder, altså Zigbee repeaters, en køkkenplug og en soveværelseplug, som er sådan 230 volts plug, som altså fungerer som router i det her Zigbee mesh netværk. Og så har jeg tilsluttet mit Philips Hue hernede, en hord af lamper, og jeg har også et par enkelte Yeelight, som jeg har inde på mit kontor. Så har jeg sat min og Zoe's Withings op, og det er sådan set det. En ting, der er værd at bemærke her, det er ret vigtig information det her. Går du ud og køber en Homey Bridge ude i butikken, og du ikke gør andet, og du går hjem, og du begynder at sætte dimser til her, så altså end devices, så vil du efter en 8-10 devices, måske allerede efter de første 2 eller 3, så vil du opleve, at end-devicen her er svære at få til at connecte. Jeg skulle connecte 2 til 3 gange, skulle jeg prøve at parre sådan en end-device direkte med Homey Bridge, før den kom på. Da jeg nåede 15 devices, så sluttede festen. Jeg kunne ikke få mere end 15 devices på. Jeg testede det 3 gange, og den ene gang fik jeg 16 end devices på, direkte på Homey Bridge. Og så er det slut. Og så stoppede alting med at respondere. Det hele frøs fast, og Homey Bridge ville bare ikke mere. Så prøvede jeg at slette nogle af mine devices. Det hjalp ikke. Jeg slettede 5-10 devices. Jeg kunne ikke parre mere. Jeg var nødt til at slette min Homey Bridge, og jeg var nødt til at resette min konto, før at jeg fik gang i den her Homey Bridge igen. Så vær opmærksom på det. Max 15 end devices, ellers så går det rigtig galt med den her Homey Bridge. Så satte jeg 2 plugs til, en køkkenplug og en soveværelseplug, som I kan se her, altså sådan et par 230 volts kontakter. De er af ukendt mærke, og Homey Bridge her kan heller ikke genkende, hvad det er. Det er også fuldstændig lige meget, for de indgår altså i det her Zigbee mesh-netværk og fungerer fint som router. Og så begyndte det at køre rigtig godt, særdeles godt. Alle mine end devices, om det var IKEA eller Aqara eller hvad det var, de røg bare på. Langt de fleste, over 30 af dem, røg på i første paringssekvens. Og mit Zigbee-netværk her, det kører nu rigtig fantastisk. Så det er essentielt, at du får sat nogle noder op. Du skal sætte din Homey Bridge op først, så skal du ikke sætte nogen end devices på. Du skal installere dine noder først. Og det skal være sådan strategisk placeret i dit hus, sådan så du får et ordentligt mesh-netværk. Så kan du begynde at sætte kontakter på. Det her Philips lys og sådan noget, det kører ud i clouden. Det er fuldstændig lige meget. Men altså interne devices, Zigbee og Z-Wave devices, der skal du
Du skal have nogle noder på, ellers så går det altså galt med din Homey Bridge. Efter der, så har det sådan set kørt fint. Jeg prøvede også at se, hvor mange apps kan jeg egentlig installere på en Homey Bridge, og du kan installere 50 apps, så kan du ikke installere flere apps. Jeg har siddet minutiøst og installeret alle de apps, jeg kunne 2 gange, da jeg nåede til 50, så var det slut med at installere flere apps. Jeg har også talt, hvor mange apps der findes inde i App Store. Der findes 119 apps til Homey Bridge, og til Homey Pro findes der næsten 800. Så der er altså lidt at tænke over her. Og igen, prøv at lade være med at se på alle de her begrænsninger, der er. Prøv en gang at kigge på, hvad har du egentlig af behov? Har du brug for 6-8 dørkontakter? Har du brug for et par motion sensor? Og så videre. Jamen, så er Homey Bridge måske okay og kan dække dit behov. Ja, der er en subscription på 25 kroner om måneden. Ellers så må du bare smide de 3.200 og købe en Pro. Der er ikke noget at diskutere. Men produktet i sig selv, hvis man sætter det rigtigt op, så kører det faktisk rigtig godt. Jeg har, som jeg sagde før, altså sat 37 end devices op, og det foregik uden problemer, så snart du har nogle Zigbee-noder på dit netværk. Jeg har holdt mig til known brands, kendte mærker, fordi alt hvad der hedder Kina Wong og Ukurant, Tuya, Zigbee og dit og dat, glem det. Du får det ikke på. Du skal være helt skarp på, at du skal købe nogle ordentlige produkter fra starten af. Det vil sige IKEA, Aqara, Fibaro, Shelly og i den dur. Der er en liste derinde, hvad Homey Bridge understøtter. Så gå nu ind og kig og research ordentligt, inden at du sidder og brokker dig derude, at det kan du ikke få til at virke, og det kan du ikke få til at virke. Nej, for du har ikke kigget i listen. Undskyld, jeg bliver lidt skarp her, men jeg ser altså rigtig mange brokser, og det er simpelthen, fordi man ikke har undersøgt tingene ordentligt. 37 dimser har jeg sat på, og det er lige fra Aqara, temperaturføler til IKEA, styrbare kontakter og den gamle POC. Og bortset fra det, den her Spirit Z-Wave fra Utronic, en termostat til radiatorer, fantastisk produkt. Jeg kørte på en Homey Pro, men jeg kørte altså også, jeg har sat den her op, jeg har prøvet at teste den her på Homey Bridge, og den kører rigtig, rigtig fint. Cube og et par ombygget IKEA-kontakter har jeg også prøvet at sætte på, og jeg har en Fibaro keyfob, som også er Z-Wave, og det virker også helt fint. Lad os prøve en gang at se, hvad hastigheden er på det her Homey Bridge endnu en gang. Det er cloud to cloud, så der er ikke noget lokal styring. Det skal man også vide, når man køber en Homey Bridge. 549 kroner, så får du cloud to cloud. Der er ikke noget lokalt. Jeg har en IKEA styrbar her, som meget gerne skulle ændre lys. Skal jeg lige have det der vindue væk, sådan. Når jeg trykker på brightness up, så skulle mit kontorlys ændre sig, og brightness down, så går det tilbage til hvid. Vi kan prøve en gang at trykke, så kan I høre det i mikrofonen. Sådan der, og sådan der. Der er en lille smule forsinkelse, fordi det kører cloud to cloud. Det skal man være opmærksom på, hvis ikke man kan leve med det. Jeg synes måske ikke, det er ikke hurtigt nok endnu. Der skal Homey lige optimere deres net. Jeg kører også mobilbredbånd herude, men Homey skal nok lige optimere deres server, så det her går lidt stærkere. Lad os prøve en gang til. Ja, hallo. Ja. Ja, der er 2, 3, måske 4 sekunder. Det er ikke acceptabelt med lys. Lad os prøve at tage en dørkontakt her. Nu ved jeg ikke, hvad for en af dem det er, men det finder vi ud af, når den nu viser sig op på skærmen. Så jeg åbner dørkontakten. Der var den. Der er også en lille smule forsinkelse. Ja. Ja. Lad os prøve en gang at tage min Cube. Jeg har sådan en Xiaomi Cube liggende her, så kan vi se, den står på phase 1. Så lad os tage phase 2. Den kom der. Phase 6. Den kom der.
det går okay. Phase 4. Phase 3. Kan vi rotate? Ja, vi kan også rotate. Og jeg har også nogle motion sensor herover. Hvis jeg lige sætter hånden ind foran her, så får vi alle vores motion sensor, undtagen den ene der. Den ene er Cara der, den svarer åbenbart ikke helt rigtigt endnu. Fik jeg? Jo, det gjorde jeg så. Der kom den. Jeg havde måske ikke lige hånden ordentligt på. Jeg har også en lyssensor her fra Xiaomi. Lad os se, om den reagerer. Hallo, der var den. Og vi sætter hånden på. Lad os prøve en gang at se, hvornår Xiaomi reagerer på det. Med lux. Ja. Kom så. Der var den. Et lux. 549 kroner for en Homey Bridge. Du får, hvad du betaler for. Du får en cloud-to-cloud løsning. I langt de fleste tilfælde vil det nok kunne fungere. Jeg synes ikke, det er hurtigt nok med lys. Det er simpelthen ikke godt nok endnu. Det kan være, at det bliver det. Det kan også være, at det er mit netværk. Til overvågning igen. Til overvågning af dit sommerhus, kolonihavehus, eller til automatiseringer derhjemme, hvor det er okay, at der går 2, 3, 4 sekunder, jamen der er det måske relevant. Men essentielt at købe nogle Zigbee-noder, altså nogle 230 volts Zigbee-plugs, som kan fungere i dit mesh-netværk. Ellers så får du meget store problemer med din Homey Bridge. Max 15 devices på din Homey Bridge uden noder, og max 50 apps, det er begrænsningerne, eller det behov, man nu har for at køre med en Homey Bridge. Jeg synes, det er et rigtig fint produkt. Til 549 kroner, så får du faktisk meget for pengene. Ja, der er den her subscription, som jeg heller ikke er fan af. Bestemt ikke. Men sådan er verden altså skruet sammen. Så må vi købe en Pro. Det bliver spændende at prøve en Homey Pro, når den kommer her om ikke så længe, og så prøve at sætte Homey Bridge op i satellite mode. Det glæder jeg mig meget til. Men lad være med at se begrænsninger. Se nu på det behov, du har, om de 549 kroner, og det du får for pengene, om det er nok til dig. Og så køb nogle ordentlige dimser, IKEA, Aqara, Shelly, Fibao, så får du ikke nogen problemer. Kan I have det godt? Vi ses snart igen. Hej hej!